franske Paul Pogba er helt vild med sin tidligere holdkammerat Juventus, Paulo Dybala. Manchester Uniteds midtbanespiller Paul Pogba er stor fan af en tidligere holdkammerat fra Juventus-tiden. Argentinske Paulo Dybala har nemlig gang i en stærk sæson for de italienske mestre, ikke mindst takket være Dybalas 17 mål i 24 serie A-kampe, og det får Paul Pogba til at lette på hatten. Paulo er fantastisk, siger Pogba til franske Tyk Sports. Ifølge Football Italia, han er en virkelig god spiller, som vil blive endnu bedre i fremtiden. De to spillede sammen i Juventus i 2015-16 del sæson, hvor Juve vandt ligaen og pokalturneringen, og i løbet af det år fik de to et stærkt venskab, forklarer Pogba. Han er en rigtig god person og en ven, som jeg elsker meget højt, siger franskmanden, 24, og i Dybala kom til Juventus fra Palermo i 2015. Stream Juventus, AC Milan, PS Sport Play.